Liam, har du ikke set mig? Nej, det er fordi, jeg har haft dig muted, åbenbart. Jeg har glemt at unmute dig. Jeg har været her siden lang tid siden. Jeg har Lost Job Citos. Hvordan har I job Cheetos? Hvordan kan jeg kunne få crow-ting, og I kunne få de der ting? Jeg vil gerne have sådan noget. Liam, hvad skal du have for din? Jeg vil gerne have. Har du nogen? Bro, jeg får godt luck i dag. Jeg har en i dig, men jeg vil gerne lige have din, fordi jeg skal bruge dem til mig. Så derfor Men jeg har ikke beatet den her Yati. Okay, jeg skrev en 6-7. Jeg ved ikke, om der er andre, der også har skrevet det, men... Ja. Bro, jeg vil gerne have Lost Admin Lucky Blocks. Det... Okay, lige da jeg sagde, der spawner Lost Tacos. Los Lucky Blocks. Yes, it's lucky. Block. Yes. Lucky Block. yndlingsblok. Los Lucky Blocks. Yndlingsblok. Los Lucky Blocks. Det hedder ikke Los Lucky Block. Los yndlingsbloks. Love favorites. Los Lucky Blocks. Det er Love's favorites. Los Lucky Blocks. Love's favorites. Jeg er altså lige glad om... Jeg spawner en Galaxy Lost Lucky Blocks. Damn, chill out. Jeg går bare klar til at slette dem nu, fordi jeg ved, at jeg får noget lort. Get a discount. Lort. Does it spin? I do. Do you like things that look like a star? Yeah. All right. Ooh, yay, spinner at the yeah. So, you get it as like a spinner, but also you can solve it, and then you can shapeshift. Yeah. Well, I'll still get it. I'll get a thing. Jeg har heller ikke noget. Jeg fik endnu en låsklak garages. Jeg har ikke noget fucking blok. Men det er det ikke sådan. Jeg tror, det ligner min låsklak garages, fordi det er bare normalt. Men nu går jeg Endnu en! Nu går jeg Endnu en! dealerbreaker.log.dk.ms. Ja, jeg vil gerne købe noget log. Hvor lang tid tager det? Okay. 200 for det. 50.000. Køb. Ja, tak. Jeg har fået Lost Tortoise Galaxy, men jeg har også fået Lost Job Citos igen. It actually moves it really well too, right? Size is high. Man, officially. We're getting this. Alright, fine. Now let's hopefully that interests me. No, at all. You can try doing it this. You go big, Coco Panto Elefanto. One, two, three, four, five, six, 7 layers. Okay, this is shoot. Alright, we're good. I don't like something like this yet. Japanese, Chinese food, then. Kan ikke lige spawn en fucking Lost Admin Lucky Blocks med alle mutations? Frost, han gør det. Okay. Lige til at kunne slette. Jeg lader den bare lige køre, når den er... Lucky Block. Også endnu et keyboard.
Til Aarhus. Which is great for like competitions, right? Yeah, but it's like that, so the cost. Yeah, that's why you Guerriero digitale. Oh, Rainbow. Just one call with a rat. Yeah, Guerriero digitale. I get it. Yeah, we were so lit. Hi. Scramble on this. I think I like it. I think this one is super easy. So, Bro, jeg får kun lort på Los Tacos. Men det er for kun godt. What? Hvordan? Så jeg får noget på... jeg får Los Lucky Garage på 10 millioner. Og normalt Taco Lucky Block har jeg fået en, der giver 4. Du har ikke fået det gratis. Jeg har fået det gratis. Nej. Tror har fået det grande. Nej, jeg har ikke fået La Grande. Jeg siger, jeg har fået Los Lucky Shots. Fik du Los kombination i? Er han spurgte hans base? Men Og nu var next time. Damn. Tror fik Men jeg har også fået en... Men på Los Taco Lucky Block, så har jeg også fået en 5,6 Los Quesadillas. Så du får dårlig luck, jeg får godt luck. Hvordan virker det hele? Tror. Nu skal han lige. Og last time fik jeg en på 78 millioner 600. Jeg er i gang. Det skal jeg se. Jeg har ikke fået lov til at komme ind i Julis. Jeg har selv sagt det. Lad os gøre rockshot. Prøv lige se den her. 24 millioner i sekunder nu. Oh my god. Ikke på 6 sekunder. Jamen, jeg vil også bare bevise, at du ikke har fået den. Jeg elsker at bevise folk. Så vil jeg bare sådan... Sådan en har jeg også fået. Jeg har fået en, der gjorde 78. Det vil jeg sige, de snots. Los de snots. Ja. Det bliver luft, de snots. De lavger, han kender ikke noget. Kender en helt 10 af fucking 4x-log. Crush, jeg bliver inde hele tiden. Crush, jeg bliver inde i hele tiden, og jeg får 5 strawberry elephant. Vil du vide, hvordan man skal have? These nuts. These nuts. Eller these nuts. Hvad med dig, Jørgen? Hvad? Hvor godt kan du sige these nuts? Hvorfor skal jeg? Jeg sagde these nuts. Som er faktisk sådan, han siger det. Det er these nuts. Nej, men jeg sagde bare, du sagde, hvem kan sige these nuts bedst? Du sagde ikke det andet. Jeg siger, Nej, hvorfor skal jeg? okay, så siger jeg det. Er I klar? Jeg ved, du vinder en video. Jeg kan selv høre det. Jeg kan selv høre det. Nej, det er ikke Bro, stick en video. Bro, det er det mig, der siger, go yourself. Go yourself. Holy hell, jeg lækker. Holy hell, jeg lægger lidt. Ikke. Lægger I? Hvordan lægger I? Ja, og jeg lægger mindre. Du sagde selv, du lægger. Ja, men det
Du sagde, jeg lækker meget. Ja. Og der er meget. Den eneste tidspunkt, hvor min computer den lægger, det er, når jeg skyder små børn. Nej, det er, når jeg... Du hørte ikke noget. Tror du ikke sej? Hey, jeg vil bare lige sige, hvis du nogensinde kommer hjem til mig, aldrig kig min basement. Og spørg, hvor min basement er. Det bliver svært at finde. Los tacordogis burks. Lags. Okay, du skal have every trade books, selv dem du ikke engang kan få. Taco og bubblegum. Bro, min får nothing. Hvad med min Lowe's Lucky Blocks? Den fik det der Vakker-traden. Men shit, de er hurtige, mand. Jeg kunne næsten ikke have noget catch dem der. Og så en normal, at man Lucky Block med der Vakker. Jeg vidste Lucky Block. Det er crazy. Det er satme ærgerligt, at du gjorde det. I'm actually very feeling bad for you. Mig, og jeg får en dårlig. Jeg fik Lowe's Lucky Garages igen. Jeg deleter den, fordi den har ingen trades på. Hallo, Thor. Hallo, drenge. Det her er mit framework. Jeg skal have en mere trash. Hallo, du. Er det bare mig? Emmy eller mig? Det er nat. Hallo, er det her bare mig? Hver gang. Emmy eller mig? Skriv. Så begyndte bare ding, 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 ding. Bro, ja. Synes det er eneste, jeg hører bare ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Ding, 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 ding. For det eneste, jeg hører bare ning, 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 ning. Hvorfor? Nej, hvad? For det eneste, jeg hørte, når de tekster, det var ning, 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 ding, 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 ding. Os bombobinis. Os bombobinis. Bros bombobini. Nej, det hedder Luftige Snuts. Jamen, der er heller ikke bare mere 18. Coco Fanto Elefante. Oh my god. Yo, nice, dude. Hello. I'm disappointed in you. I'm disappointed in you, bro. Lucky Block. Og der er heller ikke nogen trades, der går i gang, så man kan bare claim dem instantly. Hvordan er der nogen trades går i gang lige nu? At least hvis du kan spawn dem, at least har en trade går i gang. Vil I høre, hvad jeg fik for Lucky Block? Jeg fik Los hvad? Jeg fik Los. Cap. Jeg fik røv. Holy Cabarino. Holy sandt. Hier er Sabrina. Det var godt, Lucky Block. Og det bedste jeg fik for de der 3 Lucky Blocks, det er Los Gatios. This on YouTube. And this Oh, Diamond! music Damn. playlist of the Silk Road. For YouTube Music Premium. Jeg fik også en diamond. Lucky Block. Lucky Block. Lucky Block. Lotralitos. Nej tak. Vent, Chico Lucky Block kan åbne om 5 sekunder.
Altså, Circle Lockblocks. Alle sammen Circle Lockblocks kan blive åbent. Nej, og skam. Jeg åbner den ikke endnu. Hvornår åbner du den? Nej, men jeg kan også... Ja. Alle sammen. Bro, jeg har no trade på min. Min har en harp. Okay, alle sammen. What? Hotspot. Nej. Jeg gør det ikke først. Okay. Alle sammen. Kan han ikke lave et eller andet indtil i sådan... Kig på min skærm. Jeg kigger. Hvad med overveje det her? Lad os se combination. Watch this. Jeg fik bedre. Jeg har haft meget odds over. Jeg behøver ikke engang at vise det her, jo. Ja, nej. Kan det. Nej, jeg gør det. Jeg behøver ikke. Nej, for jeg gjorde det. Jeg fik pot hotspot. Jeg fik spaghetti toilet. Hvorfor hedder det? Ja, det gjorde jeg ikke, så. Nej, jo, jeg gjorde. Bevis. Nej, jeg fik det ikke. Jeg fik Totogina, der ikke på den. Okay, det var... Jeg fik Los Hot... Nej, ikke Los... Pot hotspot. Hallo, drenge. Jeg slet jo min på en hotspot. Hallo, I skal lige høre noget. Det er mor. Sjov joke, Lauke. Det er godt med den her admin abuse. Kan I ikke lige spawne noget, måske? Jeg ved det. Jeg har account på dig. Guerrero digitale. Amen! Oh my god! Det er væk! Jeg får åbent! Jeg tager en. Er det bare... Nu stiller jeg mig bare lige der. Vent. Din ven der, ikke? Har han noget sindssygt godt? Den har ikke lavet den herinde. Det er mit all account. Nej, jeg ikke har med ro på. Slap på. Jeg prøver at stjæle. Ja, men hvordan skal man stille? Men Lauke, har du en låst til Glitatos? Hvor er det rigtigt? Jeg trykker om det selv, hvad det er. Så kan vi... Der er ikke mere app. Jamen, der er ikke mere app. Så når der ikke er app, man er blevet mere, kan man ikke. Jo, man kan hver dag. Man kan godt hver dag. Men det er en speciel tid, man kan. Hvilken tid? 3 p.m. EFT, tror jeg det var. Hvad? Hvordan hvad? 3 EG eller noget nu. Hvordan har I låst Glitatos? Okay. Ja. Hvordan har I en dem? Nå, jeg trader Los... Jeg trader 2 Los Jobcitos. For hvad? I don't know, hvad har du? Jeg kan give dig en Golden Toto. Vent, Liam, hvad siger du har? Liam, hvad siger du? Jeg trader 2 Los Jobcitos. Pirulitoita bicicleteira. Jeg har Men nej, Liam, hvad giver du? Fordi, hvad har du at trade for? Jeg har nogle ting. Ja, så skal jeg på, så lad mig se. Hvad er det for en
Hold vent. Så de her glosjobs, jeg sidste, dem her, og hvad mere? Som Vi skal lige om lidt skærmdeling på, jeg skal bare lige, sådan der. Nå, ja, jeg fedt. kan vælge noget andet end zombie tralala. Hvad Det kan jeg lave. Ja, Hvad laver du mig? jeg ringer altid lige til ham. Ja, jeg lige. Jeg må du ringe til ham. Ja, jeg ringer lige til ham. Okay, jeg ved, hvad jeg vil have. Hvorfor gør der aldrig fejl? Den er allerede nu. Ja, jeg kommer lige over og tager en brainwash. Så, Los så, Jobcitos. gør en lavtyper, den er jeg inde på. Los Jobcitos. Jeg ved, han er ikke addet til den, Nå, kan Men nej, tak, fordi jeg vil gerne beholde noget der. Jeg vil gerne beholde lokken. Ikke mig. Hvad? Jeg vil gerne lige beholde det der lok, så jeg ikke mister det. Den gør jeg op efter nu. Nå, jeg joiner bare din tur. Ja, okay. Graipus Lige for, hvis medusi. Malte han prøver at stjæle noget fra mig. Nå, men hvad er det, du vil have? Hvad er det, du vil have, egentlig? Han sover. Jeg spiser ham lige om lidt. Jeg kan vise dig det. Jeg spiser ham lige om lidt. Hvis han prøver at stjæle, så spiser Jamen, og hvad giver du egentlig? Los Jobcitos. jeg tager også lige den her. Altså, i normal en, eller hvad? Ja, det er næste, jeg har. På hvad? For, kan jeg lige komme ind? Nej, hallo. Min er ikke lukket ind. Ja, nej. Please. Ja. Ja. Men har du to af dem der Lost Hotspot? Lost Know My Hotspot Titos? Den der? Nej, fordi det er en el trade for mig. Jamen, det er jo Lost for Lost. Nej, fordi din har no trade, det giver 1,5. Min giver meget mere. Er der Ja. nogen, der har los? Min er også meget rare. Okay, Thor. Nej, Thor. men vi stjæler ikke. Skal vi en main? Ad only for den her. For hvad? Ja, For hvad vil du give? Hvad vil du give? Nej. Nej, du må ikke stjæle for Malte. Man må ikke stjæle Hvad ham. vil du give for det? Fordi den er rimelig sindssyg. Prøv lige at ringe til Malte igen. Min dyreste, den er... Ej, det er ikke worth for mig. Jamen, Thor, det er lige meget med fucking value nærmest. Hvor lang tid skal jeg sige det? Lad mig bare stjæle fra ham. Nej, fordi min er 22 millioner. Min er meget. Nej, jeg blokker. Jeg skal sige 7 millioner for mine Los Quesadillas. Nej, du har ikke din Los Burritos. Nej, dem elsker jeg. Det er min små, det er min baby. Okay, det er min babies. Ja, dine er tættere på end med den der. Okay, for den der, ikke? Og der giver jeg den her. Hold vent, gå lige længere væk. Jeg skriver lige for, at de får på Malte, for at han kan komme ind. Og så... Hvad for en? Bare bliv der. Okay, hvad giver den? Hallo, drenge, jeg åbner mine... Lige om lidt, der åbner jeg Rainbow Secret Lucky Blocks. Ligesom min. Det er meget fint, okay. Men hvad battler vi med? Den her, kun det her. Kun bat, og vi må ikke slå hinanden om det herinde. Nej, jeg har et spørgsmål. Kan vi godt sige, at vi gerne må hinanden til selv kan... Vi selv kan vælge. Ja. Ja. Alle sammen, kig. Jeg åbner Rainbow. Okay. Jeg bruger den her. Nu åbner jeg, guys. Jeg skal lige hurtigt se, hvad fanden han får. Okay, jeg tror, jeg vælger min ting. Okay, hvad er det? Men jeg vælger en anden. Jeg kiggede ikke lige helt. Jeg er klar lige nu. Jeg er super klar lige nu. Du skal ikke stjæle.
Ja, okay, hvad har du? Hvad har du? Jeg kunne se, det var dig, der havde de hånd. Jeg er på Medusa i stedet for. Ja. Okay, vent. Ej, nej, de vil selv use Medusa. Nej. Skal jeg bruge Medusa selv egentlig? Fordi den er pisse OP. Batter Medusa. Har du åbnet de bag? Ja. 3, 2, 1, go! Jeg ved det. Ja. Nej, mit lost job sit. Jeg kan ikke slå dig! Ja, men det tæller jo ikke. Men har vi ikke stadigvæk den der anden Brainrot, der du lånte til Index? Ej, det kommer til jeg skal den der slags cyklitater der er rigtig. Den er over i din. Slår dig ikke selvom jeg rammer det, eller sådan? Nå, der. Hold kæft, jeg er dum. Nå, hvor er det? Det kommer dum. Dem skal jeg også bruge. Så laver jeg bare det der. Ej, det kommer til bare tage den igen. Basically gonna turn Trade? Pirulitoita bicicleteira. Pirulitoita bicicleteira. Pirulitoita bicicleteira. Pirulitoita Man tager min låse... Hvad? Min låse hotspot. Lige om. Men jeg er ligeglad. Den finder ud af det. Lost nummer er præcis. Og ved du hvad? Jeg ved, hvor han bor. Hvems private server var det inde på? Min. Men jeg kunne ikke blokke ham for some reason. Selv jeg blokkede ham ikke op, men selvom nu ikke var, jeg havde ikke blevet blokket. Jeg skulle ikke få en blok for, men... Thor, min ven Frej, han er fucking smart. Vi vejler ham til nu at lave et private blog, og så får du den tilbage. Ja, det lyder faktisk en god idé. Ved du hvad? Mange tak for det. Og tak, Frej. Og hvis vi får den, Så ring til ham og sig, at vi kan lave det der event. First we're gonna destroy Jeg vejler ham også. jeg ved ikke, om han er online. Men han slettede mig. Prøv lige at blive herinde. Jeg lige hurtigt og se, om han har slettet mig. Sure. I kigger lige. Han er ikke online. Nope, han har ikke slettet mig. Prøv lige at Thor, jeg lige var så lige hurtigt call, men det er før jeg kan starte et call med ham. Jeg starter også lige hurtigt et call med ham, Thor. Og så Simon bag herinde. Simon bag herinde. Shit. Nej, han lige ud. Okay, nu ringer jeg til ham. Og så siger han, at vi kan lave noget godt.